Fra Aalborg til Florida. Direkte og uden stop. Komfly.dk. Ja, der er nok at glæde sig til. Ja, det må man nok sige. Der er helt præcist 24 fantastiske forestillinger på programmet, hvor du som abonnent kan spare 70 kroner på hver billet, vælge plads online og dele dit abonnement med andre, der vil have spændende kulturoplevelser. Læs programmet og se mere på akkc.dk. Nå, men vi skal vel også til det. Drømmer du om eksklusivt køkkendesign? Vælg mellem højglanslåger i rød, sort eller hvid. Naturligvis i grebsfrit design og med Siemens hvide varer. Det kan blive dit for kun 32.995, alt inklusiv. Vordingborg Køkkenet. Luksus, alle har råd til. Tag med Ries rejser til Toskana. Vælg mellem flyrejse eller busrejse. Inklusiv udflugter, dansk rejseleder og halvpension. Superpriser fra kun 47,99. Tilmeld dig Ries Rejsers nyhedsbrev og vind rejsegavekort. Ries Rejser. Godt rejseselskab. Det er ikke ofte, faktisk, at det allerførste gang, der er cola med i vores haveprogram, Henrik. Hvad skal du bruge det til? Jeg vil prøve at lave et forsøg i min have. Som handler om hvad? Det får vi se næste gang. Haven, mandag 19:30. Noget af det, hun drømmer om. Det kan jo ikke gå værre end galt. Okay, fuck, det her det er noget lort. Hvad bruden ikke ved, tirsdag kl. 20 på TV2. Hvad bruden ikke ved, præsenteres i samarbejde med Starbucks Iced Latte. Thomas Ring har skrevet 11 smukke og personlige sange i året, der er gået. Nu er han klar med et stærkt og tidløst debutalbum. Thomas Ring, Wrong Side of the Daylight, er ude nu. Nå, så Kvickly fejrer 50-års jubilæum. Vildt. Er det ikke lidt utjekket at være så billig i den alder? Jamen, vi elsker at være billige. Se jubilæumsprisen. Du får 6 flasker Canaya eller Chardonnay for 279 kroner. Eller hvad med Tuborg eller Carlsberg, dåse eller flaske. Frit valg 89,95. I Kvickly er der frihed til at vælge. Altså, jeg har regnet med at blive bundet og få nogle smæk. Så jeg er faktisk utrolig skuffet. Vi er kede af at skuffe nogen, men OnPhone har hverken bindinger eller smæk af nogen art. Få for eksempel 5 timers fri tale, fri sms og MMS, 500 megabyte data til kun 149. Ring frit til mere end 180.000 andre OnPhone-kunder. Bestil på onphone.dk eller 69 10 10 10. OnPhone, alt inkluderet, punktum. Hej, jeg kommer fra Søndag. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja? Hvordan holder du dig slank? Jamen, jeg går aldrig med tværstribet. Og så lægger jeg selvfølgelig altid rouge under kindbenet. I denne uge Søndag kan du møde morgenverden Katrine Hats Mortensen. Du får også bud på inspirerende sommermode, og så får du et stort slanketillæg med masser af opskrifter. Søndag. Køb det mandag. Faxi Kondi præsenterer ballonfodbold. Der er mange måder at spille bold på, og nu kan du også deltage i Danmarks længste boldstafet fra Skagen til København. Tjek Faxe Kondi på Facebook og vær med.
træt af varmen? Så vælg den rigtige Velux solafskærmning. Lige nu får du 20% rabat på alle Velux-markiser. Læs mere om rabatten, find forhandler eller køb direkte på velux.dk. Med Wow 3 får du de største sports- og filmoplevelser. Du får den store tv-pakke med masser af kanaler og Danmarks måske største tv-on-demand-udvalg af film og serier, som du kan se, når det passer dig. Det hele for kun 399 per måned de første 6 måneder. Nå ja, og så får du også start forfra, video on demand, forbrugsafregnet telefoni og internet med hele 40 megabit oveni. Se om du kan få Wow 3 på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. Jubilæum i Fakta. Vi fylder 30, og det fejrer vi med masser af gode tilbud. Lige nu Royal Greenland laks eller rejer for kun 30 kroner. Eller 10 styk frugt for kun 15 kroner. Åbent alle dage helt frem til klokken 20. Fakta, det er sund fornuft. Mere ro, mere stil. Ny Nissan Qashqai. Urban Proof Mastered. Qashqai privatleasing fra kun 2.995 per måned. Tjek din Nissan-forhandler. Danmark ifølge Bubber præsenteres i samarbejde med gavekortet.dk. De lever af at gøre livet surt for os andre på grund af små petitesser. Den holder 3 år. Eller bare til at surfe på nettet.